Kom så, tøser. Det kører. Kom nu. Stop med kort. Ikke her nu. Nu. Ja. Nu. Klar. 1, 2, nu. Klar. 1, 2. Ned. 1, 2. Ej, for fanden. Det er lidt hurtigt, det der. Sig noget. Klar. 1, 2. Kys. Vent. Hold da op. Kys. Det er svært at... Så, nu stopper vi igen. Bare tryk igen, eller hvad? Så skal du bare trykke igen.